Ja. Jeg skal høre lidt om... Nå, kan vi lige passe på, at vi ikke blander sammen. Noget med champagne og sådan? Ja, det må vi se. Nej, jeg tror ikke, der sker noget, men jeg vil sige, at jeg kan godt lide at have kontrol over tingene. Og det har jeg simpelthen ikke i morgen. Det er ikke fordi, at noget er rundt det. Jeg har fået at vide, at jeg skal holde mig fuldstændig i ro. Og jeg må overhovedet ikke arrangere noget selv. Og så okay. It's been taken care of. Ja, okay. Så sker der ting og sager. Ja. Og det er altid de bedste dage, så. Ja, det er meget spændende. Nå, det glæder jeg. Hvad med fagplaner? Hvad skal I? Vi har ikke nogen fagplaner. Nej, vi har... Planen er at være hjemme. Ja, planen er at være hjemme. Det er smuk fest, selvfølgelig. Det er også min favorit. Jeg vil også sige, at vi har alle vores, alle tre børn skal med. Ja. Altså, som bare voksne børn. Vi gider ikke at være sammen med, eller? Det vil vise. Det må vi se. Jeg tror godt, jeg ved, der er nogle bestemte tidspunkter på dagen, hvor de gerne vil, og det er, når de skal.